Sådan, nu kan vi komme i kontakt med hinanden. Men vi skal have en kode. En kode? Ja, så vi er sikre på, at det er os to, der snakker sammen, og ikke nogen helt andre. Ja. Hvad for en kode er bedst? Det er sådan set ligegyldigt. Vi kan sige, at Johnny bruger gummistøvler. Kan vi så ikke tage, Johnny bruger ikke gummistøvler så? Hvorfor det? Fordi det kender jeg nemlig en, der ikke gør. Åh, afsted.